Ellen og Julies nyhedskompagni. Vi håber, I har spændt sikkerhedsselerne, for her kommer en nyhed, der vil blæse jer omkuld. Natten til søndag blev en 30 kg tung betonflise kastet ud over motorvejsbroen ved E20 i retning mod Jylland. Ifølge Fyns politi er betonklassen kastet ud på motorvejen mellem Blommelyst og afkørsel Vissenbjerg. Konsekvenserne af denne ulykke gik ud over en tysk familie. Familien bestod af en mor, en far og deres 5-årige søn. Moren døde på stedet, faren ligger stadig i koma, og deres 5-årige søn slap med et par skrammer. Den 5-årige søn står nu til at være forældreløs. Politiet har endnu ikke fundet frem til gerningsmændene. Så pas på derude. De søger stadig efter vidner, der kan give oplysninger, så de kan finde frem til gerningsmændene. Tak fordi I så med her til aften. Husk at være opmærksom på faldende betonklodser. I må have det, som I ser ud. Af helvede til. Hej. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.